Chikampu. Det er ikke slut endnu. Kirill Chikampu. Skal han slippe den over til Sasa. Afslutning og 3-2-scoring. Noah Sasa med det, der forhåbentlig bliver sejrsmål her. Fantastisk afslutning på opgøret. Bare 1 minut efter, at tyskerne kom på 2-2. Så er der altså bunke på Noah Sasa her. Efter en fremragende 3-2-scoring. Helt eminent afslutning på kampen her. Får vi lige scoring igen. Det er indskiftet Kirill Chikampu med assisten. Lægger den flat til rette, og så et fortrinligt spark. Jeg vil sige, præstationen var på holdet. Flot præstation hele vejen rundt, synes jeg. Axel, når du har den, og der ikke er pres på, så bare prøv at give den.